I dag der skal vi snakke lidt om fænomenet Web 2.0, hvad det er for en størrelse. Web 2.0 det står egentlig bare for en betegnelse af anden generation af internettet. Det er ikke tale om en versionsforøgelse som sådan, ligesom vi for eksempel kender tekstbehandlingsprogrammer, der så hedder version et eller andet og version et eller andet nyt. Det de i stedet for drejer sig om, det er en ny og helt anderledes måde at bruge internettet på, som I allerede har taget til jer, og I måske slet ikke kunne forestille jer at leve uden. Men før Web 2.0, der var der også en første generation. Ja, det er egentlig noget, man først blev begyndt at kalde det bagefter, men sådan lidt historisk set. Men Web 1.0, det var, altså første generation var plaget af at være meget mere envejskommunikation. Der sad nogle webforfattere, som skrev til modtagerne, og så typisk så blev der produceret indhold til en personlig hjemmeside, som man kunne skrive med noget der hed, i noget der hed HTML, Hypertext Markup Language. Og så var det ellers sådan et passivt tekst- og billedmedie, som man gik ind og kiggede på. Jeg viser her et eksempel fra 2003. En frontpage 2003 for dummies instruktionsbog, hvordan man kunne lave en hjemmeside. Det starter man med at sidde og lave lokalt på sin egen computer, så man kan uploade det senere. Det var noget værre bøvl for ikke nørder, og tog rigtig, rigtig lang tid at sætte sig ind i alt det tekniske, hvis man ikke var vant til det i forvejen. Med Web 2.0, der bliver det meget, meget lettere for almindelige PC-brugere at udtrykke sig på nettet. Der bliver derfor mulighed for at lave meget mere brugerstyret indhold, så man kan sige, at den der personlige hjemmeside, den bliver afløst af noget andet og noget helt nyt. Og det man i stedet for går meget mere over, det er, at kommunikationen foregår som et netværk mellem forskellige brugere og mellem firmaer og brugere. Altså der er meget mere pingpong frem og tilbage. Og et eksempel, det kan jo for eksempel være, måske har I allerede været inde og lege med det, der hedder blogger.com eller Blogspot, hvor man kan selv oprette sin blog, og så kan man læse og skrive indhold, og kan kommunikere med andre brugere og andre blogs, der deler, og hvad man nu ellers kan finde på. Så er der jo så, som I nok kender, Facebook. Det er i høj grad en afløser for den personlige hjemmeside. Her der kan vi alle sammen få fortalt, hvem vi er. Sådan ud over det multifunktionelt, der er mange andre muligheder. Man kan dele, hvis man ser et sjovt klip på YouTube, og man kan spille. Og ja, faktisk så er det næsten sådan, at Facebook, det for nogen, der udgør det egentlig hele internettet, fordi det er derfra, man egentlig har sin platform. Så er der YouTube, hvor man jo deler videoklip, og man kan abonnere på indhold fra andre brugere også, og mange andre muligheder. Det er noget, der bliver brugt både professionelle virksomheder og af andre, der godt kan lide at lægge mærkelige videoklipper op om deres liv og kæledyr osv. Så er der endelig Wikipedia, der jo egentlig er et leksikon, som bliver skrevet af brugerne. Så her der har man virkelig mulighed for, hvis der er noget, man er ekspert indenfor, så har man god mulighed for at lægge en artikel op. Alle kan lægge indhold ind på Wikipedia. Så er brugerne så indbyrdes med til at afgøre, om er der noget, der skal forbedres, eller er det en artikel, der ikke dur. Så det er også et virkelig klassisk eksempel på, at Web 2.0 det drejer sig om brugerstyring og brugerinddragelse. Det er de her tjenester, de her tilfælles, altså blogger og YouTube og Wikipedia og Facebook, det er, at det faktisk er gratis tjenester. De lever af at sælge reklameplads, og på en sådan måde, at de også er rigtig, rigtig gode til at kunne målrette reklamerne for de annoncører, der nu er. Så er softwaren, det er baseret på, det er jo så egentlig tjenester, der ikke har noget egentlig indhold. De er bare en ramme eller en stor kasse, som brugerne de så kan smide deres indhold ind på. Så det er sådan en tallerken, kan man sige, og så er det brugerne, der selv lægger på, hvad de vil have på af indhold. Så er der også det fænomen, som man ser, det er, at privat og arbejde blandes sammen. For jeres vedkommende, der er det privat og så skoledagen, men det er ligesom om det hele det kører sammen i en stor pærevælling. Facebook bliver brugt både privat og professionelt. Det betyder også, at man skal være lidt varsom med, hvad man laver en gang imellem.
Det, der er det helt vigtige i de her tjenester, det er simpelthen det her netværk mellem brugerne, at man kan kommunikere indbyrdes. Fordelene ved Web 2.0, det er jo helt klart den brugermobilisering, der er som et fint ord, altså det der med, at brugerne de bliver aktive. Det er godt for kommunikation. Brugerne får erfaringer med at kommunikere. Man sidder ikke bare sådan passivt derhjemme og prøver at fordøje det, man nu får ind. For eksempel hvis man siger TV, det er jo egentlig sådan en meget passiv form for kommunikation, hvor man får det ind gennem ørerne, og så gør man ikke mere ved det. På Web 2.0 eller på internettet, der har man gode muligheder for også selv at komme i gang med at kommunikere. Så er der det forhold, at man jo kan skabe og vedligeholde venskaber. De fleste, de kender måske det der med, at de har mødt en, de gik i klasse med i 5. klasse, som man måske har mødt igen på Facebook. Og man skaber også nye, helt netbaserede venskaber. Nu kan jeg nævne en anden, men et spil, der hedder World of Warcraft, som I jo sikkert også kender. Hvor der er nogen, der simpelthen er blevet gift, uden de nogensinde har mødt hinanden. Så har de mødt hinanden derinde i World of Warcraft, og så har de besluttet sig bare, jamen du der er dejlig at chatte med, så skal vi ikke gifte os. Så er der det med, at afstanden de ophæves, altså man kan skabe kontakter på tværs af grænser og afstand. Det er ikke noget problem at have en god ven i Japan, eller hvor det nu måtte være. Og så er der det med de aktive brugere, at brugeren bliver den aktive part. Men hvor der er fordele, der er der jo også nogle ulemper. Nok mest af alt, at hele ens liv det kan komme online på flere måder. Der er det, at ens oplysninger de ofte gemmes de fleste steder, og det kan være rigtig, rigtig svært at fjerne de oplysninger igen. Billeder, der er lagt på, jamen de ligger der altså bare, og de kan dukke op de mærkeligste steder. Så når man måske har et eller andet billede, hvor man til en fest står og mooner en eller anden, hvor man er lidt bedukket, så er det måske en rigtig, rigtig god idé at tænke på, om det skal lægges op, eller hvis der er en anden, der har smidt det op på Facebook og har tagget en, om man skal acceptere den tag, eller om man skal bede vedkommende om at slette billedet igen. Fordi det er altså noget, der bliver liggende. Der er ingen gardiner. Alle de kan følge med, familie, chefer, naboer og lærere. Så det skal man også tænke lidt over. Så er der det med misbrug og mobning. Altså kriminelle kan misbruge oplysninger. Man ser i stadig højere og højere grad, at folk simpelthen får stjålet deres identitet. Og det kan gå hen og blive rigtig, rigtig dyrt. Eller man kan gå hen og få rigtig, rigtig store problemer med, at andre de handler på ens CPR-nummer med videre. Så man skal også være varsom på med, hvor mange private oplysninger man nu lægger ud. Og så er der jo det, at det er også et rigtigt mobbemedie, det er let at mobbe, og det er også et stigende problem. Endelig så er der det med de falske profiler. Mange de udgiver sig for at være noget, de ikke er. Og det siger jo næsten sig selv, at det er et problem. Man påtager sig en identitet, fordi folk kan alligevel ikke se en, hvem man er i den fysiske virkelighed. Så er der det med at være afhængig. Jamen, man kan blive afhængig af altid at være online, og det kan betyde, at det kan være rimelig svært at få venner i IRL, som det hedder på nudansk. Men nu ved I alt om Web 2.0, så nu kan I jo bare gå i gang med at lave de opgaver, der er i dag.